Happy Heart C, der bliver reddet af Anna Dahlmann Christensen. Happy Heart C er ejet og oprettet med Edith Dahlmann i Bredebro. Faren er Hartbeat, morfar er Lord Kentus, og morforsvarer er Fuglesengsen Kåge. Happy Heart C var kvalificeret til finalen i Odense for 4 års i DSA-championatet. Den har fået fejlfri ture i jomsterklasser til landsserien. Og lederen er Anna Christensen, der har været udtaget til Nordisk Mesterskab i 2012. Hun har været vinder af første afdeling,